det med at håndtere den her tsunami af molekylære data med mere end en terabyte per patient, og så få det til at hænge sammen med det kliniske data, det er noget, vi ikke rigtig har på plads i Danmark endnu, og der kan man sige, at det har vi ikke rigtig på plads. Nogle steder i England er de nået et stykke, og i USA er de nået et stykke, men det bliver meget, meget vigtigt at få håndteret de data. Og selvfølgelig er det med supercomputersystemer, som vi indledte med her, også sindssygt vigtigt. Vi har designet den computer, som står nede på Risø, som er finansieret af både DTU og Københavns Universitet og det, der hedder DAIC, til at være sådan en life science computer, som har et meget, meget højt sikkerhedsniveau i forhold til at håndtere, hvem der logger ind og hvem der har adgang til hvad. Genomet bliver gratis. Mange af de her molekylære data, de bliver mere eller mindre gratis, men udgiften den rykker over på deres analyse. Jeg har allerede vist jer den her slide i begyndelsen med det enkelte røde bogstav, som jeg er sikker på, at der ikke er ret mange af, der er noget at finde, men man siger, man får et gratis genom, men det tager et mandår at omdanne de data til noget, der har klinisk værdi. Og det er den udgift, vi skal se at få ned. Fordi altså, hvis vi skal analysere de her data på sådan en high throughput måde, så vi kan bruge det på tværs af befolkningen, så skal det også gøres billigt. Det skal ikke længere være håndarbejde, men det skal være nogle high throughput metoder, som kan håndtere det bedre. Og det er der, hvor big data perspektivet og supercomputerne kommer til sin ret, fordi der er ikke rigtig noget alternativ. Men jeg er fokuseret på ikke bare at kigge på små kohorter, det er at kigge på alle sygdomme på en gang, og vi vil gerne kigge på korrelationerne mellem dem. Når man har fået en sygdom, hvad er så sandsynligheden for, at man får en anden? Og så er jeg også meget interesseret i det livslange forløb. Det er også noget, big data kan håndtere. Data fra et helt liv. I stedet for at studere sygdommene enkeltvis, så vil jeg gerne studere dem som forløb, og det er noget, den her big data tankegang også er med til at gøre nemmere. Så vi er interesseret i at kigge på hele befolkningen, og det er jo der, hvor Danmark står rigtig stærkt, fordi vi har databaser, der ikke bare er sådan et skævt udsnit af befolkningen, men vi kan kigge for eksempel på 15 års data med ICD-10 diagnoser. Og her ser I altså et netværk, hvor KOL optræder. I ser, hvilke sygdomme, der er de mest afgørende, der ligesom føder ind til KOL-diagnosen, og I ser komplikationsspektret herude i den anden ende. Så det er sådan noget, man kan lave med big data. Men det her livslange forløb, det er noget, vi kan bruge supercomputere til, og som vi ligesom kan lægge til meget af den forskning, der har været lavet i Danmark. Det er jo så det, som der også er gode forudsætninger for at gøre. Men det er altså den principielle problematik, jeg gerne vil nævne her, at vi kan med nogle af de her metoder prøve at hive mere ud af de data, som vi i forvejen har, hvis vi kigger på den komplette patientjournal, i stedet for kun at lave analyser i registerdata. Så det er et eksempel. Bivirkninger er jo virkelig en stor del af dagsordenen her, og det er også et område, hvor databaserne mangler den komplette bivirkningsprofil for alle patienterne. Der er kun indrapportering af de mest alvorlige. Det er klart, hvis vi skal have præcisionsmedicin til at fungere, så er det et af områderne, hvor der er lavt hængende frugter ved at justere dosis osv., kan vi så få nogle færre bivirkninger, også dem, som ikke er så alvorlige. Vi virkelig har store muligheder for at gøre i Danmark, er for eksempel at se, hvad er bivirkningsfrekvensen som funktion af den dosis, vi giver patienterne, fordi vi har en rigtig god håndtering af dosis i de danske patientjournaler. Hvis man for eksempel går til de engelske, så står dosis tit i den frie tekst, og den ser altså minus ud af journalerne. Her har vi de strukturerede felter, så vi ved med højst præcision, hvad dosis patienten har fået. Vi ser altså for 10 lægemidler her fra Sankt Hans en positiv relation, men det er jo klart, alle skal ikke have en 9 af dem har en positiv relation, men alle skal jo ikke have en lav dosis. Vi skal finde de patienter, som skal have en høj dosis, og dem, der skal have en lav. Men en forudsætning for at udnytte det, er selvfølgelig, at vi har fået trukket bivirkningerne ud af journaler. Men hvad er egentlig forhistorien? Det er noget, der har været bragt op af andre talere her, at vores sundhedsvæsen er ikke særlig god til at huske, hvad er der egentlig sket med den enkelte patient for år tilbage. Så big data er også en
sådan teknologiområde, som kan aggregere tidsskale. Det kan måske tage 15-20 år her, og så kan vi sådan, prøve at se, hvor meget værdi har de her data, når vi skal tage nogle beslutninger på intensivafdelingen, som vi jo skal gøre i vid udstrækning i Danmark, fordi vi har så mange senge på intensivafdelingerne sammenlignet med mange andre lande. Vi er jo et lille land, og her er der et eksempel på sådan en komorbiditetsanalyse, som jeg ikke går ind i detaljerne på, som vi var med til at lave for i år på 110 millioner patienter. Så 104 millioner amerikanere og 6 millioner danskere. Og det var så en blanding af ICD-9-koder og ICD-10-koder, men det interessante er til den her debat, som der har været om støj i data, at der er mere komorbiditetssignal i de 104 millioner amerikanere, end der er i de 6 millioner danskere, hvor vores data har en meget højere kvalitet. Vi har et fuldstændig komplet, ikke aldersforvredet datasæt, mens det amerikanske datasæt er meget mere skævt. Så her til sidst har jeg prøvet at opsummere, hvad er det big data metoder inden for det her område kan komme med. Men jeg synes, et meget vigtigt emne her er registre i forhold til live data. Jeg har allerede sagt noget om, hvad jeg mener, man kan få ud af at kigge på den komplette patientjournal i forhold til kun at kigge på registerdata. Og vi skal til at diskutere, i virkeligheden ender det med at blive sådan, så at der måske på visse områder ikke er brug for registret, fordi live data, hvor man også vil kunne lave clinical trials og så videre på en online måde, på nye måder. Hvad er forholdet der? Det synes jeg kunne være et godt tema for hvad hedder det, diskussionen. Det synes jeg er vigtigt. Det er ikke kun registre, som kan bidrage med interessante data i